Din mor skjuler noget for dig. Det har hun altid gjort. Lige siden du blev født. Du har det som om, at du er en halv person. Der mangler noget. Jeg vil gerne hjælpe dig. Kig efter mine breve. Hvad? Hvad nu? Hej Lea, jeg er hjemme. Har du haft en god dag, Lea? Ja, men der skete noget i morges. Jeg fandt et brev på dørmåtten, hvor der stod, at du skjuler noget for mig, og du altid har gjort det. Jeg forstår det ikke, Lea. Hvordan kan du tro på et brev, hvor du ikke kender afsenderen på? Jeg er jo din mor, og du burde stole på mig i stedet for en, der sagtens kan være en stalker. Det behøver da ikke være en stalker, det kan da sagtens være en, jeg kender. Lea, kommer du ikke ud og siger hej? Gå ned og kig i postkassen. Der er flere informationer. Bortadoption. Jeg håber, du fik mit brev tidligere. Hvis du vil vide mere, så mød mig kl. 16 på Kongens Nytorv.